Hvad fanden laver du? Jeg beder til Gud. Gud findes ikke. Selvfølgelig findes Gud. Nej. Gud findes ikke, fordi at det er kun det, man kan se, høre og mærke, der findes. Gud han findes, det tror jeg på. Kan du se ham? Nej. Kan du høre ham? Nej. Kan du mærke ham? Nej. Så findes han ikke. Jo, du har ret. Lad os fortælle det til de andre. Selvfølgelig. Yes, vi kalder det ateisme. Ateisme, det lyder godt. Perfekt. Det betyder ikke Gud. Nå, Simon, er du klar til at underskrive grundloven? Det bliver fremtiden her. Ja. Kom. Yes, nu har vi alle sammen lige rettigheder. Ingen af dig, ikke noget, der hedder pøbel længere. Alle har lige rettigheder. Det lader man ikke. Hvad for noget? Benny, lyft en hjerte med tamisen. Du har brug for noget bacon. Jo, send hjerte med i stedet. I spurgte meget af gæld. Yes, yes. Nu snakker vi lige om nogle ting. Tag mig. Ja, det gør jeg. Hvad er det for en tro? Islam er en tro, hvor man tror på, at der er én Gud, og Gud har sendt nogle mennesker ned til verden, som der har kunnet skrive Guden ned. Og så den religion skal vi følge. Okay, men vi kan sagtens have flere religioner i Danmark. Ja, men i islam, så skal man også respektere alle andre religioner, der er i verden. Det er perfekt, så har vi flere religioner i Danmark. Yes. Dejligt. Religionsfrihed. Danmark. Men Sina, nu har vi en masse religioner i Danmark, men der er også nogen, som er ateister. Hvad er en ateist? Det er en, som ikke tror på Gud, og de har skabt det i Danmark, der hedder en sekularisering. Hvad betyder en sekularisering? Det betyder, at de har delt verden op i to. En religiøs og en ikke-religiøs verden. Så nu er Danmark ikke et religiøst land mere, men både et ikke-religiøst land og et religiøst land.